Valgmangfoldet bliver i denne video gennemgået med fokus på, om tjenesten virker troværdig, eller om der er tegn, man bør være opmærksom på. Når man kigger på online trading og automatiserede løsninger, er det vigtigt at undersøge, hvem der står bag platformen, hvordan markedet præsenteres, og om løfterne virker realistiske. Særligt i Danmark ser mange efter værktøjer til krypto, forex, CFD'er og bredt markedsanalyse. Men netop derfor skal man være ekstra kritisk over for højere afkast, hurtige gevinster og presset markedsføring. En sund vurdering starter med gennemsigtighed. Er der tydelig information om virksomhed, kontakt, vilkår og risici? Er hjemmesiden let at navigere, og virker forklaringerne konsistente? Når en side lover avanceret AI-handel eller automatiske resultater, bør man altid spørge, er der dokumentation, eller er det mest salgsbudskaber? Det gælder især, hvis man bliver bedt om at afgive personlige oplysninger eller indsætte penge hurtigt. Det betyder ikke automatisk, at valgmangfoldet er svindel, men det betyder, at man bør kontrollere alt grundigt, før man registrerer sig. Se efter regulering, klare handelsbetingelser, realistiske beskrivelser af risiko og ærlige forklaringer af, hvordan værktøjet fungerer. Vær også opmærksom på bonusser, begrænset udbetalingsinformation og uklare krav til minimumsindskud. I denne type gennemgang handler det ikke om hype, men om due diligence. Hvis en platform er legitim, bør den kunne forklare sin model enkelt og åbent. Hvis noget virker uklart, er det et signal om at tage et skridt tilbage. Husk også, at handel med krypto, forex og CFD'er altid indebærer risiko, og du kan tabe hele dit indskud. Denne video er kun til information og ikke finansiel rådgivning.